Okay, jeg prøver at se, hvordan man kan opgradere den her Onze Golden Drink. Jo, den er god, men der er en... Ups, der er en complaint, men jeg har med den her. Er den skaber... På grund af, at det, som der holder hovedet sammen, er dem her, og de er ikke særlig gode. Så jeg vil prøve at teste at se, om de her vil se bedre ud, fordi det er der, de bliver brugt som nogle af de fleste af de andre. Jeg glemte at fortælle det i min review, så det er det, for at jeg ser den så. Okay, lad os se. Ja, jeg er ret langsom. Men måske alligevel det her med holdbart. Kom så. Det er da ikke helt tosset, men selv mindre, men kæberne er mere løse. Måske er det alligevel ikke en helt god idé. Så ja, eksperiment prøvet.